Forestil dig, at i stedet for at være født i et bestemt køn, er man født i en bestemt sportsgren. Det her er Alex. Alex er 12 år og bor sammen med sin mor og far. Alex er født og opdraget som håndboldspiller. Alex' forældre er stolte over at have fået en håndboldspiller. Alex gør alt for at leve op til forventninger som håndboldspiller. Alex vil gerne gøre mor og far glade. Alex gør alt for at dygtiggøre sig inden for sin sportsgren. Alex vinder pokaler og medaljer i massevis. Alex træner flere timer om dagen med bolden, når Alex kommer hjem fra sport. Alex løbetræner og styrketræner, for som håndboldspiller skal man være i god form. Alex klarer sig så godt, og forældrene er så stolte over Alex. Alt er godt, ifølge forældrene. Men hvordan har Alex det? Alex er ved at bryde sammen indvendigt. Alex har et følelsesmæssigt kaos inde i sig selv, som kun Alex selv kan forstå. Alex er en helt almindelig fodboldspiller, lige bortset fra, at Alex snakker meget om fodbold. Alex vil så inderligt gerne være fodboldspiller. Hver gang Alex snakker om fodbold, får Alex altid det samme at vide. Du er håndboldspiller, ikke fodboldspiller. Det er noget pjat. Alex føler større og større trang til at spille fodbold. Alex forstår det ikke. Man bruger bolden i begge sportsgrene, bare på 2 forskellige måder. Hvorfor må Alex så ikke spille fodbold? Alex trives følelsesmæssigt ikke som håndboldspiller, og det er hårdt for Alex psykisk. Alex bliver teenager. Alex snakker stadig om fodbold. Forældrene mener, at det nok skal gå over. At Alex bare er forvirret. Alex er begyndt at spille fodbold en gang imellem. Alex' forældre ved ikke noget om det. Når Alex spiller fodbold, føler Alex sig rigtigt og tilpas som fodboldspiller. Alex får en følelse af tilfredshed på den 1,5 time om ugen, Alex spiller. Alex bliver mere og mere deprimeret over, at han ikke kan få lov til at være fodboldspiller. Alex har det ikke godt med sig selv, og den manglende forståelse fra forældrene. Da Alex kommer længere ind i teenageårene, begynder Alex' forældre at kunne se, at Alex virkelig gerne vil gå til fodbold. At Alex ikke bare er forvirret. De bliver bekymret for Alex, og beder om hjælp hos sportseksperter, der normalt hjælper mennesker, der føler sig utilpas med deres sportsgren. Alex får at vide, at Alex er alt for ung i en alder af 15 år, og må vente til Alex er 21 år. Det synes Alex er lang tid. Alex prøver virkelig at overbevise sig selv om, at Alex er håndboldspiller og ikke fodboldspiller. Men psykisk knækker Alex sammen. Alex indlægges på psykiatrisk klinik. Alex får det bedre igen og prøver igen på at glemme fodbold og leve op til kravene om håndboldspiller. Da Alex er gammel nok til at komme til eksperterne, får Alex en skuffelse. Sportseksperterne ser, at Alex har været indlagt på psykiatrisk klinik. De mener, at der er stor chance for at skifte mening, efter man har skiftet sportsgren. Man kan ikke lave om på det, så snart man har skiftet. Alex får afslag på hjælp fra sportseksperterne, da Alex er psykisk ustabil. De ser ikke årsagen til Alex' psykiske problemer.